God aften, god aften og velmødt til denne mandags udgave af Nyt om Jazzscenen. I aften tilrettelagt af Christian Rode Nielsen, og ude ved knapperne, der sidder Michael Detekøj. Og velkommen til en blandet buket. Tak til jer, der har stillet ind og truffet det valg at lytte til Radio Jazz i aften. Så vil vi så til gengæld kvittere med en række forskellige indslag af meget, meget bred, en meget bred palet, vi skal i gang med her. Nu var det sådan, at for et par dage siden, der blev jeg spurgt af en, der ikke er så jazzkyndig. Der er jo nogle mennesker, der ikke ved så meget om jazz. Det kan være nogle udmærkede mennesker, skal jeg sige. Det behøver der ikke at være problemer i. Men jeg skulle sådan forklare, hvad jazz egentlig er, og det kan være virkelig svært. Der er skrevet nogle bøger og nogle disputatser om det, men mange af dem, de er så avancerede og indforståede, så mange, de lægger dem fra sig og siger, pyha, det her, det forstår jeg ikke noget af. Nej, jazz er et fællesskab, det er en kultur, det er en samhørighed, det er noget, hvor generationer imellem mødes og har respekt for hinanden omkring deres ting og sager. Vi ser det på festivalerne, vi ser det ude på jobbene, vi ser det her, når vi formidler eller når vi lytter og blandt publikum, og det synes jeg egentlig er meget, meget rørende. At man respekterer hinanden, og især her, når vi laver de her udsendelser, nogle gange så sidder der jo flere rundt om bordet, der, ja, nogle gange kan der være hele tre generationer til stede, som så lytter på hinandens ting og glæder sig over det. Så det er en region uden blodige kampe, det vil jeg sige. Og selvom nogen, de synes, de giver meget mere, end de får til publikum, fordi jazz er jo en niche, så synes jeg bare nogle gange, man skal stoppe lidt op og tænke på, hvad det er, man får og hvad man giver. Så jazz, det er for alle, og derfor så har vi blandet bolsjerne også i aften. Jeg kan fortælle om et øjeblik, så har vi en telefon igennem til Maria Montel. Hun spiller med nogle gypsy-musikere, og de er ude på turné. Vi skal høre om, hvad det går ud på. Så skal vi høre om den nye, se den nye på den måde, at det er hidtil ikke udgivet materiale med Theis Nygaard Jazz Band. Det er så mænd Theis Jensen, som vi har en snak med. Ikke her i studiet i aften, men taget ude i byen sammen med hans gode ven og musiker Erik Andersen, der også går under navnet Krølle. Og de, der ser ham i dag, kan ikke forstå, hvorfor. Men sådan var det altså en gang. Så skal vi også en tur i Jazzhus Montmartre. Og der skal vi høre om Ernie Wilkins' Almost Big Band, som en gang imellem lige vokser op. Og også der mødes, ja, nu er det jo fjerde generation, der sidder i orkestret og spiller Ernie Wilkins' arrangementer. Så det lytter vi på, og jeg har en samtale med Nikolaj Benton, der jo er kapelmester og bandets arrangør. Men det er ham, der står for at sætte folk sammen og få det ud og trille derude. Og så er jeg besøger skuespilleren og sangeren Hanne Uldal, som kan så meget, at hende måtte jeg simpelthen have i aften. Det sker kl. 22.30. 22 bliver det, og så efterfølgende så taler vi så om Ernie Wilkins. Og så den sidste time, det er traditionen tro, altså når jeg laver de her ting, det er så en række nye CD'er. Og der kan I glæde jer, fordi der kommer blandt andet en Danmarks premiere på en ny CD med Monica Zetterlund. Ny i den forstand, at det er altså en koncert fra 64 fra Berns, der ikke har været udsendt før. Det skal vi lytte på. Men vi skal have skudt aften i gang, og når vi nu om lidt skal høre om Theis Jensen og de her ting, så vil Freddy Frejk blive nævnt. Han er jo med. Han spillede jo med Theis i flere år. Så på opfordring fra en lytter har jeg fundet en gammel plade nu, hvor Freddy Frejk sammen med Willy Friedman på guitar og Niels Henning på bas tager så en af de gode gamle klassikere. Så her kommer altså I en skov, en hytte lå. God aften og velkommen. Og nu lysner du på Radio Jazz. I en skov, en hytte lå. Nissen gennem ruden så. Han kom så lidt på tå. Bankede derpå. Nisse, hjælp mig i min nød. Skød en jæger mig til død. Lille har kom nu ind. Ræk mig på den din. I en skov en hytte lå. Nissen gennem ruden så. Han kom så lidt på tå. Bankede derpå. Nisse, hjælp mig i min nød. Skød en jæger mig til død. Lille har kom kun ind. Ræk mig på den din. Thank you.
nissen gennem huden så. Han kom så lidt på tå, bankede derpå. Nisse, hjælp mig i min nød, skød en jæger mig til død. Lille har kom kun ind, ræk mig på den din. Ah, der var mamma, er de hylde, nisse, det er det. På opfordring af en lytter. Normalt spiller vi ikke på opfordringer, medmindre vi bliver spurgt selvfølgelig. Men denne her, den tog jeg med, fordi vi altså om lidt skal høre noget af Thijs Jensens ting her. Det var Freddy Frejk på banjo og kazoo, og så var det Willy Friedman på guitar og Niels Henning Ørsted på bas i en skov, en hytte lå. Han kunne virkelig swinge i mesterklasse, og så skal jeg da lige sige, og det er jo ikke nogen hemmelighed, især blandt musikere, at Freddy Frejk har det ikke særlig godt. Han er på plejehjem i dag, har haft nogle alvorlige blodpropper og den slags ting. Men swing, det kunne han, og her var der altså tid til et genhør med denne her fra 1969. Og så skifter vi stil, og jeg skulle meget gerne have det, vi i gamle dage kaldte for en udenbys samtale. For ja, jeg skulle meget gerne have Maria Montel igennem. Hej Maria. Hej. Og god aften. God aften. Og alt der. Ja, og vi har ikke fået matematiklæreren med på telefonen også, men for det er dog noget, nej, med et forældremøde. Nå. Ja, jeg har lige været fælde med det. Det skal også passes. Så det er godt nok, det er noget helt andet. Simpelthen. Maria, normalt så er gerne ude at høre, når du laver nogle ting, men ikke det seneste, det har ikke lige flasket sig, så jeg tænkte, jeg må hellere lige ringe og høre, hvad det her der er for noget. Ja. Gypsy Jazz med Dorado Smith Quintet. Lige præcis. Hvad er det for noget, Maria? Jamen, altså, faktisk så er vi faktisk færdige med turen, men vi har haft sådan en lille tur her i Danmark, men jamen, altså, de spillede ned på Bartorv station for et halvt år siden til noget vinterjazz. Og så en af mine veninder, hun spurgte, om du skal altså ned og høre noget vild jazz, som bliver spillet af nogle sentier, nogle cigøjner fra Frankrig. Og så tænkte jeg, nå ja, det bliver jeg da nødt til at høre. Jeg kan huske lidt fra min barndom, at der blev spillet et Django Reinhardt, men altså ellers så har jeg ikke sådan gået så meget ind i sådan noget gypsy jazz. Men så var jeg så nede til koncert, og så endte faktisk med, at efter koncerten, at så der var nogen, der ligesom havde hørt, der var en pige, der kunne synge i huset, og måske skulle jeg gå op og synge en lille sang og noget. Og det endte så med, at jeg sad og sang 8 numre, og sådan nærmest en tredje sætter. Og så, jamen, så ved jeg ikke, så fandt vi ud af, at vi måtte lave noget mere, og de måtte komme til Danmark. Og så har vi spillet sådan en lille tur her. Vi sluttede her i for i søndag, og det har været rigtig fedt og super spændende, og jeg har været meget begejstret. Og de, altså, jeg mener, hvis man er guitarist, så må det være guitarist-himlen at høre dem, fordi de spiller fuldstændig amazing og fantastiske. Jeg har et lille klip, som jeg lige har sakset fra noget YouTube her, som jeg lige synes, vi skal spille en lille bid af her. Okay. Så den kommer nu. Ja. Oh,
Ja, der blev lige klippet lidt i det, og sådan lå det altså der, hvor jeg fandt det. Så altså, ja. Det der egentlig startede som en lille musikalsk oplevelsesaften, det endte altså med at blive nogle jobs derude. Ja, det gjorde og det. Og det er jo, ja, Dorado Smith, jeg har lige slået ham op her, jeg kan se, han er jo, har jo været med i på utrolig mange spændende ting. Ja. Helt tilbage fra, ja, mange, mange ting. Men er altså inspireret af Jean Renard, den slags ting der. Ja. Så det vil sige, at du hoppede på cigøjnervognen, hvis man kan bruge det udtryk. og tog så ud, og har så været rundt omkring. Men jeg kan så se meget af det, der så, altså det vil sige, det er mange af de ting, du også synger i andre sammenhænge, du så har også Ja. Ja, altså lige præcis nogle ting, og så nogle ting er lidt fælles. Okay, kan I den, og kan du den, og, ja. Og ikke noget med noget øvning. Altså vi startede nede på en campingplads nede i Vesterløn, hvor der var sådan en gypsy-festival faktisk, og der var det sådan noget med, vi havde bare spillet lidt sammen første gang, og sådan noget med tonart og sådan noget. Åh ja, det finder vi ud af undervejs. Ja. Og så det har været sådan meget på den cigøjne måde. Hvordan med lydmanden på den campingplads der? Ja. Nå, jeg vil lige præcis sige, han var nok ikke sammen fin fri. Nej, det er bare hørt, du siger noget om på det klip her. Ja. Mm. Så det har virkelig været sjovt og virkelig fantastisk søde, ydmyge, galante sentier, som spiller sig fuldstændig vidunderligt. Altså, og hans søn Amati spiller fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg har aldrig hørt noget lignende. Altså, jeg har aldrig hørt nogen, der spiller så vildt på en guitar, og så svinger de, og de kan have den stil selvfølgelig, og de kan også andre ting, men virkelig, virkelig dygtige musikere. Så det vil sige, det er altså nogen, der tager ud omkring i hele verden, havde jeg nær sagt, ja. og spiller. Ja. De spiller på Birdland i New York, ikke? Ja. Og med, hvad hedder han, Leonardo DiCaprio, som er kæmpe fan af dem, og George Benson og sådan noget på første række. Ja. Jeg har set billeder med dem, du ved, hvor selvfølgelig de er vildt stolte over, at de har nogle fans derude. De er så dygtige og ret fantastiske. Og så er det bare den ægte vare. Altså, det er cigøjner, og de er bare for real på en eller anden måde. Jeg følte mig enormt stolt og ydmyg. Sådan sangerinde, der bare kommer der og synger lidt jazz, ikke? Men, så der ligger altså en rigtig ægthed gennem både udtryksform og musik og den måde, og deres repertoire vel også. Det er vel også, hvordan er det, fordi nu har jeg ikke været med, men altså spiller de et instrumentalsæt, og så hopper du på, eller hvordan kører det? Ja, lige præcis. Det har været sådan instrumental, og så kom jeg på, og så fælles til sidst, og sådan, så... Mm. Sådan har det koncerten været, og det har været super fedt, og, ja. Og altså, jeg vil sige, at folk, som er vant til at høre mig og sådan noget, de sagde, det er noget af det bedste, de har hørt, og synes, det var det vildeste at opleve. Også fordi, det lyder at opleve den der genre, som bare er så imponerende, og så altså, som sangerinde, og ikke hans trommeslager, der sidder og hamrer, men en rytmeguitar, der bare svinger som ind i helvede. Mm. Det var virkelig ret fantastisk. Ja. Og... Vi var nødt til lige at have en bid nummer to også. Jeg har lige en lille bid mere. Yeah. Let me stay among the stars. Let me hear the spring as I call Jupiter Mars. In other words, hold my hand. In other words, be forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Worthwhile.
Ja, endnu en lille bid fra, og jeg skal måske lige sige til lytterne, at det her er ikke noget, der er ude på plade. Men nej, det er, nej, så havde man, det skulle lige være, hvis det var lydmanden fra campingpladsen, der havde siddet inde på mixeren der. Men det var altså, det ligger ude på YouTube, og det skal jeg selvfølgelig se sammen med billeder. Små sekvenser af de forskellige sange. Men Maria, du er jo især de senere år, har du kastet dig ud i mange forskellige spændende ting. Men alligevel er det jo stort set, og med alt respekt for det, det er jo meget de samme sange, der går igen i de her forskellige arrangementer, ikke? Og nu, lige inden du gik på, inden vi ringede til dig, der sidder jeg lige og kurserer lidt over den her fællesskabsånd, der er i vores musik. Og det er vel også vigtigt det hele tiden at knytte bånd både her og der? Absolut. Ja. Altså, man har jo selvfølgelig sin favorit ting og sådan noget. Også fordi det er jo nogle af de sange, som jeg selv har holdt af, og så nogle af de sange, som ligesom er blevet ens på en eller anden måde trademark, også med Dyr den anden, der sådan noget, som jeg har sunget også en del gange, men i hvert fald, hvor du har været der. Jo. Men nu har jeg holdt op med at komme, for nu er det pinligt. Nej, det passer i ikke. I hvert fald, det passer ikke. Så kan man så sige, i forhold til sådan, jeg laver jo sådan stadigvæk, er i hvert fald i gang med at lave noget original materiale, også med nogle nye sange og sådan noget, så der, det er det der med og det sjove er, at de der evergreens og de der, for eksempel Dyr den anden, det er jo også en spansk folkemelodi og sådan en som en cigøjner. Den er jo oplagt til sådan et ensemble her, ikke? Ja, lige præcis, ikke? Så det er jo meget skægt med de der fine, store melodier, som har været, at det er, de er bare universelle. Og, hvad er sådan og, en, som... Og dem kan alle kende hurtigt, ikke? Jo, sådan en som den, du også altid synger, den der med... Kys mig op til himlen. Nå ja, den kendte han så ikke. Kørte den også i sådan et... Nå, den kendte han ikke. Den kendte han ikke. Nej, og selvom han har rejst så meget. Nej. Ja, vi kunne også spille nogle andre, men, ja. men vi holdt os bare lige til det Dorado, han synes, at han lige skulle spille. Det er klart. Så har I var meget på hans præmisser. Ja, og så har I altså været ude om nogle forskellige steder. Er der basis for at køre noget mere af det der? Altså, jeg vil sige, at jeg bejlede utrolig meget til, de skal på USA-tur her til november måned, og der skal de spille på Birdland i en uge i november. Ja. Og der så der mente du jo, godt, du kunne finde tid til måske, og ja, det passer ind i programmet, ja. Der kunne de godt få besøg af mig. Selvfølgelig, ja. Og jeg vil sige, at så kunne det måske, jeg kunne få min far med, eller et eller andet. Men ja. Det ville han synes var fantastisk. Ja. Ja. Men i hvert fald så har jeg bejlet lidt til den, så nu skal vi bare lige se hvad den amerikanske manager siger om der er green light for en dansk sangerinde, der lige kan komme en tur over. Er det sådan at de sådan ude omkring i verden bruger lokale folk? Har de, ved du noget om det? Altså om de sådan for eksempel hvis de er i andre lande måske bruger nogle solister derfra? Eller? Ja, det gør de jo. Ja. Altså, det ved jeg sådan set ikke, men jeg ved bare, når de spiller på Birdland, så spiller de jo med Manhattan Transfer og sådan nogle af de der store stjerner, der kommer op. Altså, dem har han spillet med. Han har jo spillet med alle, altså Dorado. Ja. Specielt i USA. Men altså, ikke umiddelbart. Altså, jeg tror egentlig bare, at det her, det var sådan, fordi det bare skete den aften, og så var der bare et eller andet, der bare føltes rigtigt. Ja. Og vi har også haft nogle rigtig smukke momenter, og Dorado sagde, oh, you are very nice, som tøs. Så det har været til gensidig glæde. Ja, til gensidig glæde. Ja, men Maria, jeg skulle bare lige, at jeg ville byde lytterne på det her også. Så vi ses jo derude, så jeg vil undlade at fortælle, hvornår det var, jeg hørte dig første gang. Det har jeg sagt så mange gange. Ja. Så det betyder ikke noget, udover det var i Viften i Rødovre. Det er rigtigt. Så ja, du skal have en fortsat god aften, og jeg vil ønske dig, ja, det her, det er jeg sikker på, at der er noget i derude. Ja. Så held og lykke med det. Tak skal du have. Og mens du stille og roligt lægger på, så byder vi så lytterne på en tredje bid af det her, og det er altså Dorado Smiths kvintet, og det er med Maria Montel på vokal. Tak fordi du var igennem, Maria. Det var så lidt. Ja. Hej. Hej du. Hej.
Ja, her lyttede vi så til et indslag med Maria Montell, som vi havde med på telefonen fra Helsingør-området. Og det var altså så med Dorado Smiths kvintet, der her tog sig af noget rigtig gypsy jazz, og så også Dyr den ender, i øvrigt en gammel folkemelodi, som Maria også fortalte. Og jeg skal da lige sige, at Maria Montell kan jo høres i mange sammenhænge, både på sine popjobs og med jazz og swing jazz og det her. Og så skal jeg sige, at en gang imellem, så støder hun jo sammen med Benjamin Koppel og Søren Sko og Marie Carmen Koppel og de folk der. Og der hedder det så Jazz Gala. Og de udgav en plade sidste år, som jeg lige synes, vi skal smage på her, inden vi skal over til det næste indslag, der handler om Theis Jensen. Så her kommer altså Maria Montell sammen med Søren Sko, og de synger Orange Colored Sky. Of the orange colored sky, flash bang.